Hey! Altså, prøv lige at høre her en gang. Jeg kan jo ikke leve med, at der er nogen, der springer ud for mit... Kan du ikke poplen der udenom? Tænk lige på den skyldfølelse, jeg skal have hver gang, jeg ser hen på det sted, hvor du har ud over kanten. Når du nu alligevel er her, kan du så ikke gøre mig en tjeneste? Kan du ikke blive her lidt endnu? Bare 10 minutter. Kom nu her for fanden. Kom nu herhen og sæt dig ned. Kom. Hvis jeg vidste, du kom, så havde jeg selvfølgelig bedt rengøringsdamen om at give den en ordentlig omgang. Kom. Så, læg dig. Ja. Læg dig. Sådan. Vil du have en smøg? Jeg ryger ikke. Nej, det er livsfarligt, ikke? Ikke? Jeg hedder Christina. Thomas. Så skylder du penge? Bliver du mobbet? Du kan ikke komme ud af skabet. Hvem er du? Jeg... Er det noget med en kæreste? 10 måneder og 21 dage. Det skulle bare klik. Hun har været sammen med min bror. Du bekymrer dig for meget. Hvad ved du om kærlighed? Mere end du tror. Gud gør du ej. Du er bare en fuld gammel kælling og en løgner ligesom alle de andre. Jeg havde en datter engang. Men jeg var en dårlig mor. Har du også en dårlig mor? Jeg gider ikke tale om min fucking mor. Slet ikke med dig. Hvad venter du på? Er vindretningen dårlig? Min datter hoppede også ud fra det her tag. Kan du ikke bare blande dig udenom, hva'? Da de fandt hende, der sad lårbenet fast i kæben. Prøv lige at forestille dig, at det lårbenet sidder hernede, og kæben sidder her.
Sæt dig ned. Det her gør jeg hver dag. Præcis på det her tidspunkt. Og i dagens anledning har jeg reserveret en plads specielt til dig. Hun er på din alder. Hun er syg. Hun var ikke som de andre. Det var min skyld. Men jeg gjorde det så godt, jeg kunne. Jeg er sikker på, at det ikke var din skyld. Det var her, hun sprang. 16:56. Er det ikke en fantastisk udsigt? Nogle gange, så gør unge mennesker bare nogle dumme ting. Hvad fejlede hun? Hun havde en depression. Er du deprimeret? Ikke ifølge min læge. Han mener, jeg bare mere er uterrenelig. Du selv, du er det. Uterrenelig, mener jeg. Nogle gange. Måske er du bare impulsiv. Du skal se hende. Jeg har et billede af hende. Ja, hun var en god pige. Hun var sød og betænksom. Har hun i hvert fald ikke efter sin mor. Kærligheden til ens barn er den største, Thomas. Den er ubetinget. Står du det? Thomas? Thomas?